Jeg har implicit tro på dine evner. Jeg har implicit tro på dine evner. Hendes ord indeholdt en implicit trussel. Hendes ord indeholdt en implicit trussel. Truslen om nuklear optrapning er fortsat. Truslen om nuklear optrapning er fortsat. En yderligere optrapning af krisen synes nu uundgåelig. En yderligere optrapning af krisen synes nu uundgåelig. Det er uundgåeligt, at der lejlighedsvis vil være en utilfreds kunde. Det er uundgåeligt, at der lejlighedsvis vil være en utilfreds kunde. Lejlighedsvise nøgenbadere kommer her. Lejlighedsvise nøgenbadere kommer her. Solbadning nøgen er kun tilladt på visse strande. Solbadning nøgen er kun tilladt på visse strande. Visse kemikalier absorberes let i blodbanen. Visse kemikalier absorberes let i blodbanen. De injicerede stoffet direkte i hendes blodbane. De injicerede stoffet direkte i hendes blodbane. Lægen injicerede glukose i sin patients vener. Lægen injicerede glukose i sin patients vener.